DSB's logo med vingehjulet er snart ved at være historie. Her ser vi f.eks. et af de sidste S-tog, som stadig har det gamle logo på sig, før det får det nye logo på. Da man i 2014 valgte at slå DSB og DSB S-tog sammen til et selskab, valgte man samtidig at bruge 1 million kroner på at lave det her logo. Men nu har S-togene fået sat det nye logo på. Men der var en ting, der slog mig her forleden dag. S-toget er jo også på en måde sekskantet, så derfor passer logoet faktisk til S-toget. Men har S-toget i forvejen ikke et sekskantet logo et eller andet sted? DSB har måske ikke selv opdaget, at der ligger et sekskantet logo i forvejen oppe i toppen af S-toget. Den 29. februar 2016 trådte det nye signalsystem i kraft mellem Jægersborg og Hillerød. Det betyder, at de fysiske signaler nu bliver flyttet ind i en computerskærm inde hos logoføreren. Når lokaltogs tog fra Hundested ankommer her til Hillerød, kommer de ikke længere. Hvis togene skal på værksted, bliver de nødt til at krydse alle S-togsporene. Der har været en masse forslag om at bygge Hillerød station om, så lokaltog ikke længere skal krydse S-togsporene. Det vil samtidig betyde, at lokaltog kan køre problemfrit igennem Hillerød station og lave et sammenhængende tognetværk. Men disse planer har Transportministeriet desværre skrinlagt. Selvom passagererne i Hillerød ikke får en ny station,
så kan de glæde sig over de mange positive ting, som det nye signalsystem CBTC vil give. Fordelene ved det nye signalsystem er færre signalfejl, ensartet togkontrol på hele S-banen og højere hastighed og kortere rejsetid. Og modsat fjernbanens kommende signalsystem, så er S-banens CBTC et afprøvet system, som allerede er i drift i f.eks. Paris, London og New York. Så vi er da lidt mere sikre på, at det egentlig virker. Så med nyt signalsystem og nyt design, så kan man roligt sige, at jernbanen i Danmark er i forandring. Selvfølgelig er det ikke kun S-togene, som får det nye logo på sig. Allerede nu er det blevet besluttet, hvordan for eksempel Litra EA skal se ud. Men tak fordi I så med i min video. Se gerne flere af mine andre videoer her på min YouTube-kanal. Mit navn er Kenny Cardiovasser. Hej.